Der er fortsat meget, vi ikke ved om infektionssygdomme. Vi ved, at der hele tiden kommer nye til, og at gamle infektionssygdomme, som for eksempel tuberkulose, genopstår. Noget af det nyeste, vi har fundet ud af, er, at vi faktisk reagerer meget individuelt på smitte fra både virus og bakterier. Så hvorfor får nogen alvorlig livstruende influenza, mens andre stort set aldrig bliver forkølet? Det handler mit foredrag om.